Vi forklarer lige, hvad vi laver. Sådan noget. Gør du det? Ja. Vi skal i gang med at rydde op på det her. Rydde op, synes du? Vi skal i gang med at flytte ind på dit værelse. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Det var så dejligt, da hun var 2 år, hvor det var mig, der kunne bestemme. Og alle mine gode idéer kunne blive ført ud i livet. Og det går ikke mere. Nu siger hun, nej, mor, nej. Nej. Sengen skal først over. Sengen, den skal bo herovre. Kan du være sød og fjerne din iPad? Ja, men sengen, den skal bo herovre. Hvor der sådan her. Det er lige sådan bag ved de der blyanter der. Fik du lov til at være deroppe? Okay. Og Glorian er også med i dagens anlæg. Og Nana er overbevist om, at folk godt gider at se den her video på langsom. Det synes jeg måske bliver lidt langt, men altså... Folk kan godt lige at få lidt forklaring. Okay, vi får lidt forklaring. Hvis vi ikke kommer... Nå, nu skal vi have sengen på plads. Hop ned, barn. Nå, der er Magnus. Ja, det er også en næste. Ja, det er Magnus. Hvor er Magnus? Tjek ved støvsugning. Der er alle de sokker, vi manglede, Nana. Og så er min bog. Ej, har I tænkt på det 4 af de sokker, der altid bliver væk? Ej. Jeg tror, Og der er nu en af dem af de nye. Du må ikke trykke det. Nej. Det er kedeligt, der. Speed. Støvsugning gang 2. Tjek. Jeg står med den her væg. Der er lige med. Jamen, har jeg maling på tøjet lige nu? Kig lige så. Jeg kigger. Det har jeg ikke. Det er tørt, jo. Kan jeg godt nå at sove herinde i nat, mor? Kan jeg sove herinde i nat? Nej, jeg synes, du stik. Nej, der var mere. Mor. Har jeg en stikkontakt mere? Nej, det er til... Hvis du skulle have en gammeldags telefon. Nå. Nå, det var den der sidste. Det er jo stadig en stikkontakt, så afslører det der med nye værelse noget i dag. Ja, men vi skal også på gadegården. Hvad? Vi er på gadegården. Nå ja, vi skal på gadegården. Skal vi så også have med på mit værelse der? Så tager vi den her, så skal vi færdig farve den her. Hvad skal jeg bruge ham til? Fordi vi skal flytte til moder. Kan jeg ikke bare hjælpe mig? Nej, det kan du ikke. Se nu der, det bliver hygge. Morfin lige. Yes. Wow, jeg vil ikke med hovedet der. Så går jeg lige hen af kameramand. Men mor, bliver det her en shorts video? Det kan det ikke køre, fordi det er... Jamen, så skal du ikke filme på den her led. Det er jeg. Jeg stopper lige lidt.